Vi har stadigvæk Jakob de Lichtenberg, ekspert i kropssprog og dating i studiet. Og Jakob har lige under musikken fortalt mig, at han udgiver en bog den 10. september, der hedder Datingpsykologi, hemmeligheden til succes med kvinder. Og umiddelbart, så er det så noget, jeg rigtig gerne vil vide noget om. Men Jakob, hvis nu prøver at forestille dig det her. Jeg har mødt en pige til en fest, jeg har fået hendes telefonnummer, jeg har skrevet til hende, inviteret hende ud på en eller anden café til en kop kaffe. Og så kommer vi derned, og hvad gør jeg så? Hvis du er der... Ja. Altså man kan sige, du er allerede ved at gå ind i den fælde, som de her psykologer har forsket rigtig meget i, det de kalder forholdsopstart eller dating. Altså de har sagt, at det virkelig så er dit setup, det er sådan ikke specielt godt i forhold til at udvikle de følelser, man gerne vil udvikle i dating. Jeg skal slet ikke tage derhen, simpelthen. Du skal måske slet ikke tage derhen. Du skal måske lige sige, skal vi ikke lave noget andet? Og en af de ting, som man har fundet ud af, det er, at spænding påvirker vores følelser. Altså hvis vi kan få spændingsniveauet op, altså få pulsen lidt op, eller lidt mere bankende hjerte, så forstærker det de følelser, vi kunne have for folk. Det vil sige, at i virkeligheden så ville det være meget bedre, hvis du inviterede hende ud og fodrede ænder, hvor hun blev bange for svanerne, eller du inviterede hende i Tivoli, en tur i rutsjebanen, hvor hun fik pulsen op, eller gik på en skrant, hvor der er langt ned, og på den måde inviterede hende på en gåtur. Fordi at det gør faktisk, at vores følelser bliver nemmere forstærket for andre. Og hvis hun nu er helt vild med dig, så kan du ligesom gøre alting, ikke? Så er alting rigtigt. Hvis hun slet ikke er interesseret i dig, så må du bare give op, ikke? Men hvis hun er sådan der mellemzonen, så kan du altså gøre det meget bedre ved at skabe en date, hvor der er spænding i stedet for. Okay, men så tager jeg hende med ud og fodrer ender, og så går vi sådan lidt rundt sammen og sådan noget. Er der sådan nogle ting, jeg så kan gøre der? Jamen, der er jo rigtig mange ting, man kan gøre, og hvis I nu begynder at gå, så det som psykologer jo elsker, ligesom psykologernes hjemmebane, det er jo samtalerne, ikke? Og der kan man gøre rigtig mange ting. Og en af de ting, som, og så udover at du selvfølgelig prøver at skabe spænding, hvis du nu går en tur omkring søen, lige prøver at skubbe hende i søen for sjov, eller sådan et eller andet, hvis hun er den type, det synes jeg kan være meget skægt. Så får du også lige rørt ved hende, og det er jo en af de ting, det der med små berøringer, er også en del af den her paringsdans, som psykologer godt kan lide at se på i dating. Men derudover så er der ligesom samtalerne. Så ud af, at man selvfølgelig skal få skabt spænding, og det er meget godt lige at få berørt, så man også lige føler, okay, du er ikke bare en internetperson. Og så er der simpelthen forskellige ting. Og hvis vi skal tage nogle kort, for der er ret mange, så et af dem, det er princippet om reciprocitet. Og det er sådan lidt svært at forstå. Ja. Reciprocitet, re betyder tilbage, og pro betyder frem, og det betyder frem og tilbage. Og det handler noget om gensidighed. Det vil sige, at det er i virkeligheden noget, som alle samfund de har. Det vil sige, hvis jeg gør noget for dig, Anders, så skylder du mig et eller andet tilsvarende. Hvis jeg går ud og hjælper dig med at flytte, så hvis jeg beder dig om at flytte en anden gang, så skylder du mig noget. Og det gælder egentlig også i dating. Det vil sige, hvis jeg på første date arrangerer noget meget stort, det kunne være, at jeg tænker, du skal virkelig skabe spænding, så nu inviterer jeg dig med på hoppe i faldskærm, eller jeg kommer med 20 roser, så er det alt for meget, fordi hvis kvinden siger ja til det, så har hun ligesom, så skylder hun noget tilsvarende igen. Det svarer lidt til, at man i første runde i poker bare går all in, ikke? Så det kræver ret meget at gå med på den. Og det vil sige, at der er rigtig mange, der kommer til at begå en fejl, hvor de lægger op til for stor en investering, fordi hvis hun tager imod den, så skal hun ligesom give noget tilsvarende igen. Det ligger ligesom i vores samfund, at man skal gøre det. Det er sådan meget bedre at invitere, for eksempel på fået ender, som sådan en lille ting, der ikke rigtig kræver noget, og som jo heller ikke låser hende fast. Ligesom fødselsdagsgaver. Hvis man giver en mega dyr fødselsdagsgave til sin kæreste, så skal han give en mega dyr ind næste gang, man præcis, det noget råd. Det er helt vildt presset, så det handler ligesom om, at man skal lokke folk til at gå all in, ligesom i poker. At man så byder man lidt op, så byder man lidt op lige så stille. Det fungerer i hvert fald rigtig godt. Det er også fordi, at dating, der er typisk lidt usikkerhed i starten. Er interesseret i det, det ved jeg ikke helt. Måske er det kunne være rigtig spændende. Så det hjælper det ikke, man starter med at fyre ting ind. Er der nogen sådan regler, som altså ting, man slet ikke må gøre? Ja. For mænd. Okay. Det må jeg slet ikke gøre. Tøjet på, Anders. Du må ikke være nøgen. Nej, du må heller ikke. Hvis du nu ser bort fra, at du ikke må være nøgen, så må du heller ikke lade være med at betale. Og mænd skal betale. Og det skyldes noget med, hvad er det, som mænd og kvinder henholdsvis tænder på. Fordi mænd har sådan en tendens til, når man forsker og ser på hele verden, hvad mænd foretrækker, så kan vi se, at mænd de foretrækker kvinder, der er smukke og har fertilitetstegn, som det hedder. Ikke? Altså ser ud som om, at de kan føde børn. Men kvinder, de foretrækker noget andet. De foretrækker ressourcer, og de foretrækker status. Nu har jeg lagt armen over kors. Det er da hamrende uretfærdigt. Jamen, det er mega uretfærdigt. Men det er virkelig rigtig vigtigt, for der er faktisk nogle mænd, der kan ødelægge daten på, hvad man betaler. Prøv at forestille dig sådan en date, hvor... Altså, den lækre udgave, det er selvfølgelig, at når nu regningen kommer, så lægger du lige kortet, og så bliver det slet ikke omtalt, ikke? Så det er bare noget, der kører, og det er bare nice. Den dårlige udgave er, at du ingenting gør.
Og selvfølgelig går det, hvis du siger, skal vi splitte regningen, så ved man godt, så har du nærmest givet hende en afvisning. Okay, der er ikke interesseret. Så der er ikke interesseret, jeg kan se igen. Men også det der med ikke at gøre noget. At du ikke tager initiativet, for det er sådan den anden del af det der med at vise noget maskulinitet frem. Men Anders, det er jo ikke unfair. Fordi så kan man sige, så er det også unfair, at vi skal bedømmes for vores hofter, ikke? Det er I ikke ude i. Der er rig mulighed for, at I kan stille masser af spørgsmål til Jakob de Lichtenberg. Det er selvfølgelig på sms'en, det foregår. Det er på 1212'eren, og mens I skribler på sms'en, så hører vi Calvin Harris.